Hey, er det ikke Jakob Skyggebjerg? This is clearly a big event, a big, big event. Hvor er det godt at se jer, venner. Men nu skal I høre her. Jeg har jo faktisk skrevet en bog, og den bog kunne jeg godt tænke mig at læse lidt op fra for jer. Er det ikke bare for fedt, venner? Hvad siger du, Christina Jarling? Jeg har her på det seneste talt en del om internationale popstjerner og den utrolig dårlige påvirkning, mange af dem har med de sataniske symboler. Jamen, min bog. Det er altså ikke noget, som er sundt for børn og unge, og det er utrolig dårligt sprogbrug. This is clearly a big, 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 big event. Ja, det er godt. Bogen hedder Vor Tids Helt. Jeg kunne komme kørende med min mor i hendes falmede blå Ford Fiesta og pludselig på afstand se en sortbroget mælkeko ligge i siden af vejen og være helt pustet op. Og som man kom nærmere, blev der ved med at udfolde sig et væld af detaljer omkring den ko. Alt det grønne rundt om flimrede og blev levende. Fluerne lettede. Prøv at se den ko der. Den har fået mund- og klovsyge. Sådan lå der også en gang imellem et svin i kanten af marken ved de lokale svineopdræt. De var over det hele. Jeg gik i klasse med Jesper, hvis far havde mange tusind svin i sine stalle. Vi legede tit og svingede os rundt i stængerne i en gammel transportvogn. This is clearly a big event. A big, big event. Det er dybt kritisabelt. Jespers mor serverede lasagne og sagde, hun regnede med, at jeg kunne spise meget. På et tidspunkt sagde hun noget til min mor om dengang hun boede i Vejle og var alene med Jesper. Det var noget jeg ikke vidste, og jeg vidste heller ikke om Jesper vidste det. De her blålilla udsværede stempler. Vi havde udstilling med kæledyr i klassen, og Jespers gris kunne ikke komme tilbage i besætningen på grund af smittefare. Den endte hjemme ved os. Den fik en bås i stallen, der blev blokeret med europapaller, men Gysse, som min storebror døbte den, brød igennem igen og igen. Flere paller, mere ræb. Min far gik tur med den som en hund. Den pløjede mælkebøtter op med trynen. Den trak ham ned ad grusvejen om aftenen, og deres omrids tegnede sig mod den orange himmel over markerne i horisonten. Der var rap som majs og havre. Han var i gul fløjelsjakke. Om natten brummede traktorerne, og duften af deres høsten kom ind gennem vinduet. Gyse spiste alt, hvad man gav den, og vi sagde, den elskede lakrids og øl. Den skulle have været slagtet, men den døde også. Det var for meget for min far. Jeg fik skylden. Det var også min skyld med gederne. Det var gået fint, før jeg kom. De havde haft heste. Og hunden, der havde ligget og brækket sig ihjel på Jarnø. Hvad var det for en sygdom? Han sagde, jeg stjal og brændte CD'er. Så kom de og hentede mig og min nye familie. Jeg stod ved grusvejen med en stor, næsten rund sportstaske og en rygsæk. De kom i en rød pick-up med store luftindtag og udstående skærmkasser i kulfiber. Det var faren og sønnen. Udadtil kunne det ligne en kærlighedshistorie, som er ulykkelig. This is something that is going to require America's attention and hopefully the entire international community's attention. Tak, tak. Åh, jeg beder. Tak. We are walking like in a Dolce Vita. This time we got it right. We're living like in a Dolce Vita.